Hans Gundesen. Jeg er organist i Østerhøjst og i Hostrup i Sønderjylland. Her er jeg også med til at undervise årets konfirmander. Og det har jeg lavet en lille film om, sammen med konfirmanderne. Selvfølgelig spiller jeg mest over, det er jeg mest kendt for. Men jeg er altså også med i konfirmandundervisningen, som jeg nyder rigtig meget. Her er det konfirmanderne fra Højst og konfirmanderne fra Hostrup, der er klar til at modtage undervisning. Hver konfirmand har sit eget lille lys hen i kirken, som man så kan tænde, når man er til gudstjeneste eller vi har konfirmandundervisning. Og når det er tændt, så kan Katrine, vores præst, fortælle og undervise. Salmebogen bliver flittigt brugt, og vi synger gladeligt. Og vi får undervisning i skolestuen og bruger moderne medier. Vi skal lære om årets højtider, høst og jul og påske og alle de andre højtider. Og så skal vi selvfølgelig lære om vores dåb. Og det, som selvfølgelig ikke er så sjovt, men som vi alligevel alle sammen skal igennem, det der med døden. At gå til konfirmand er en indtrædelse i livet, og det er en stort privilegium for mig som underviser, at få lov til at arbejde med konfirmanderne og fortælle dem om det, der betyder